morgen, venner. I dag er det torsdag, det første dag efter en uge sommerferie. Jeg har været på arbejde. Spændende at se, hvad jeg skal lave i dag over på arbejde. Men i sidste uge, sidste onsdag, holdt jeg en ferie til i går. Så jeg tog mig lige en uges ferie. Nu er det noget på arbejde med mig og se, hvad der skal ske i dag. Og klokken er de 8:30, så let's go. Godmorgen, venner. Så jeg er på vej på arbejde igen, og er på arbejde. Jeg er ved drivhuset igen. Jeg skal lige derind og hente noget. Og der er små harunger og små kaniner. Men min morgen starter på lossepladsen, som jeg har været på før, så nu vil jeg bare lige komme ind i drivhuset. Og Seattle tomater. Kunne det være, at vi skulle spise en, nu vi var her? Så har jeg fået en pakke ind ad døren i dag, og nu står vi igen på min badeværelse, fordi jeg vil prøve det her. Om det er noget, der kan du til det. Meget spændt på det. Så nu vil jeg prøve det af, og så har jeg lige personale til at hjælpe mig med at sætte det op. Derovre. Jeg kan mærke forskel. Prøv lige at sætte en hånd ind. Det glæder jeg mig til. Jeg ved godt, det er dårligt, men jeg tænker i hvert fald, det er rigeligt. Namse. Øj, min ADHD er slemt lige nu. Ekstremt hårdt efter ferie.
Jeg ved ikke, om man kan se, hvor udkørt træt jeg er. Simpelthen ikke at være på særlig mange timers arbejde. Men jeg har alligevel været på et par timer, og nu skal jeg igen efter frokost. Jeg har spist lidt tunesalat, som jeg så mig lave, så nu ligger jeg bare her i sofaen ude i stuen og slapper af. For nøj, hvor er jeg træt. Og klokken er 11:51. Hej ven. Jeg er på arbejde og venter på dig. Hvor er du? Gider du let din røv og komme på arbejde? Jeg går og venter på dig. Det er godt. Hej. Hvad nu? Hvor er du flået af? I lå på sofaen. Åh, tullemor, tullemor, nu skal vi lige lave noget i din kor. Jeg skal være derinde. Det står sgu en køleskab. Kan du det? På en eller anden måde bliver jeg nødt til det. Ja, en jordbærkasse. Der var en morsten. De der jordbær skal bare graves op. Ja, vi skal faktisk have alle om. Ja, må jeg gøre min kasse. Et projekt. Jamen, du kan lide det. Shut up. Yep, jeg finder noget. Hey, ven! Kan du komme med en kold Pepsi Max? Thank you. Jeg tager det så godt jeg kan. Jeg fjerner alt det her. Men det er bare ukrudt. Og de her grene. Jeg ved godt det her, det er noget jordbærværk, men... Ah, fuck det. Ja. Bare du får med rod og hele ugen. Jeg kan prøve. Jeg gør så godt jeg kan. Smed du det der over, du skal smide over? Hvorfor nu? Det der, eller skal jeg også klare det? Det bestemmer du. Du skal lidt længere ned, hvis du skal have hele mit ansigt. Det var bedre.
Jamen, du har også en grim ansigt. Shut up. Det er der nok nogen, der vil give dig ret i, men fuck ham og fuck dem. Nå, det er jo den derfor, du har lavet den der film der. Hvad for en? Musikfilm. Nå, den der med... Fuck ja. Yeah. Det er bare folk, der ikke kan lide mig. De bliver ved med at gå ind og kigge på min video, og så alligevel at svine mig til, selvom jeg, de ikke kan lide mig. Jeg er træt af sådan nogle idioter, rent og sagt. Ja. Jamen, så bakker du bare bagland, når jeg kan komme ud. Kæmpe røv. Hold kæft. Det var derovre i det, vi skulle have det, ikke? De store. Nå, det synes du ikke. Du skulle ikke så køn, som du er, så bliver du der endnu mere grimmer. Ved du hvad, jeg henter en ny en. Ja. Sådan. Så dømt. Nu går jeg ud. Det er ikke meningen. Det sidste stod jo meget i hvert fald. Hvad? Tid stille, din klapidiot. Nu er jeg sidu. Hvorfor? Jeg bliver altid over for dig. Yep. Jo, tak og lige måde. Yep. Hey. Thank you.
Ad. Hvor du, Hansen? Åh, hvor du dum. Hvad skal vi se? Din valgkrande an. Skulle vi ikke se noget stille? Jo. Jeg kunne ikke komme til at se den i biografen, da jeg skulle. Hvad? Den har været i biografen, jeg kom ikke til at kunne se den. Det er så ikke biografen. Jo, men der er det. Okay. Og vi har snacks. Snacks? Nå, vi kan ikke komme til at se Toren inderst inde, så nu har vi sagt, hvad for en på? Syng 2. Syng 2. Ja. Number 2. Ja. Der gik noget galt med etteren. Eller den første, vi skulle have set. Den pausede hele tiden. Ja, lige præcis. Hej venner. Nu har I set mig på landbrug og i drivhuset sammen med en af mine kammerater. Og nej, jeg kommer ikke til at filme ham, da han ikke er glad for at blive filmet, og jeg vil ikke udstille ham. Men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi at du har set med i den her video med mig. Hvis du undrer dig over, at min video er lidt forskellig og bliver sat sammen på, end jeg plejer, er fordi jeg prøver noget nyt at sætte det sammen på andre måder. Ligesom i en video her, jeg lige har lagt op, hvor jeg satte min Instagram ind her. Jeg vil meget gerne høre, om den måde, jeg lige pænt til at lave videoer på, om det er noget, du synes, der er underholdende. Sagt på den måde, om du kan lide den måde, jeg sætter det sammen på, eller om der er noget, jeg kan gøre bedre eller anderledes. Men når alt det så er sagt, så håber jeg trods alt, at du vil abonnere på min kanal og tryk subscribe på min kanal. Og jeg håber trods alt, at I har nydt at se med rigtig meget, fordi jeg elsker at lave det her, og jeg kommer ikke sådan lige her nu kommer jeg ikke til at stoppe med det. Og der er heller ikke nogen chance på, at jeg stopper. Jeg tænker, at det her det går et stykke tid, men igen, man ved aldrig, hvad der kan ske. Det kan også være, at jeg lige en dag tager et par måneder væk for det, og så vender jeg tilbage, men ikke som det ser ud lige nu, så ja. Nok for det, men min Instagram står selvfølgelig lige ind her, og ellers så linker jeg den til jer ned i beskrivelsen sammen med min TikTok. Så ja, tak for at jeg ser med, og så ses vi næste gang. Hej hej!